Her er det som en Asmi-video. Øh, Ditte, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er en utrolig god veninde, og du er sød og smuk og sjov og en god veninde. Hvad betyder jeg for dig? Beskriv i detaljer. Du betyder ubeskriveligt meget for mig. Du er en af mine bedste veninder, så du betyder en del. Dit udseende fra 1 til 10. Min personlighed fra 1 til 10. Mit første indtryk af dig, det var nok, at du var sød, eller sådan et eller andet. Kan man ikke rigtig huske det. Har du en kæreste? Nej, det har jeg ikke. Hvem er din bedste veninde fra Flændersø? Min bedste ven, det er nok Simon. Min bedste veninde, det er dig og Annika. Yndlingsfarve, det er blå, grøn og rød. Hvad er du mest? Believer eller Direction? Direction. Jeg er kun fan af Believer. Justin Bieber. Annika, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er sød, sjov, utrolig god veninde, smuk og bare en god veninde igen. Ja, hvad betyder jeg for dig? Beskriv i detaljer. Du betyder ubeskriveligt meget for mig. Du er også en af mine bedste veninder, så det betyder virkelig meget for mig også. Ja. Dit udseende fra 1 til 10. Din personlighed fra 1 til 10. Mit første indtryk af dig. Det er ved at være lang tid siden. Det må have været, at du var sød. Jo, tror jeg. Kan ikke helt huske det. Det er nogle år siden nu. Dig vil jeg Ditte. Det kan jeg ikke vælge imellem. Jeg kan ikke vælge en af jer. Vi er begge to mine to meget gode veninder, som jeg elsker utrolig meget. Er du dejlig? Ja, det er du. Marcus, kage eller chokolade? Kage. Smager godt. Elsker kage. Det var det.